så jeg jo en lille video af mit hotelværelse. Det er døren, der er der. Dørspion og hele pivetøjet. Bor i 401. Så er det jo meget funky det her. Så er sengen. Så lige finde sådan der. Så er sengen simpelthen her. Og lille skrivebordsting der. Udsigten skal I da også lige se. Det er bare over på en anden bygning. Der er simpelthen ikke så meget at komme efter. Så der er ligesom rullet for hele tiden. Men så er sengen der. Og så er der simpelthen en glasdør. Ind til toilettet. Som, altså kan man sige, det er sådan gennemført. Spejlet er sådan deres logo. Logoen. Og det er der faktisk også, hvis man lige her, der er sådan en lysdæmper her. Så hvis man kigger herop, er der faktisk også deres logo. Som en kæmpe, kæmpe lampe i loftet. Og det er noget, jeg snakker om med aircon, den suser hen over loftet her, ned ad væggen der, og så rammer den mig derovre. Derfor har jeg fået hold i nakken, tror jeg. Som heldigvis er ved at gå væk. Jeg er stadig lidt øm, men det går nok. Så den er sgu slukket, fordi det gider vi ikke. Ja, men det var stærkt. Jeg har været tidligere op. Så nu vil jeg kigge lidt billeder på den lille computer her. Og så, ja, så snakkes vi jo bare ved.